Nu er jeg ikke sådan læge, vel? Altså, jeg har studeret lidt medicin. Har du? Mm. Okay. Det er bare fordi, at jeg fandt sådan nogle medicinbøger engang, og så lå jeg bare og læste i dem, fordi jeg ikke havde noget at lave. Mm. Og så fandt jeg bare ud af en masse ting om sygdom og sådan noget. Jeg tænker bare, om hvis jeg ikke kan blive syg af at være her. Mugforgiftning eller sådan noget. Ej, jeg tror ikke. Måske indhælder en masse mug, ikke? Vi kan selvfølgelig godt få dårlig ryg, knogleskørhed. Måske hvis der kommer nogle insekter med en eller anden sygdom. Og kan du huske, at vi fik at vide, at der var et insekt? Så bider ind i tåret, og så efter en knogler. Det er sindssygt. Jeg tænker bare, at jeg har haft ondt i skulderen. Jeg har haft rigtig ondt i mine knogler. Jeg har bare så lidt ondt her. Rigtigt, der har jeg også. Jeg tænker mig om. Det er også bare, fordi det er jo lige her. Jo. Der har jeg også ondt. Det kan være, det der, det starter, og så måske spreder sig. Men dør er det? Jo. Eller det ved jeg sgu ikke, om man kan leve uden knogler. Men vi laver lige en aftale, vi holder øje med hinanden, om vi bliver syge sådan. Altså. Ja, det bliver sådan noget. Så du lige pludselig får sådan et kæmpe ætsende sår på ryggen, og så siger jeg det omvendt. Ja, tak. Åh, det ville være dejligt. Okay. Jeg ved ikke, om det er bare den modersmagt, du har, men der er et eller andet der. Hvor hvad? Altså, jeg håber for hende, at det er et modersmærke. Men hun har ikke selv set det før, så det kan godt være, at det er noget andet jo. Det er sådan en brun plet. Sådan en misfarvning. Er det rigtigt? Mm, men det er vel bare sådan en modersmærke? Det ved jeg sgu ikke. Eller hvad? Ej, har jeg synes, det er ætsende mærke? Ikke ætsende, men hvor er det brun plet? Gud, ja. Kan du se det? Jeg kan godt se det. Er det en modersmærke? Jeg ved ikke, hvad det er. Er det rigtigt? Mm. Ej, seriøst? Ja. Yeah. Det siger, at det er aldrig sikkert. Mm-mm. Jeg er jo hypokonder, det siger min læge.